Hej og velkommen til ostemesse i Faktas hovedkvarter. Vi står lige og spiller osteflip, og med mig der har jeg Preben. Hej Preben. Hej goddag. Fra Sønderhaven Gårdmejeri. Og det er noget med, at I vinder osten ude hos jer hver dag. Hvor lang tid går der mellem I vinder de her oste her? Den første uge 14 dage, der bliver det vendt hver dag, sådan en gang om dagen. Ja. Derefter så kommer jeg over på et andet lager, hvor de kan holde sig noget længere, og der er vi inde på at vende dem sådan cirka i gang i snit hver 14. dag. Og det er rigtig gamle også, som dem de bliver ikke vendt så tit. De bliver så næsten tilkørende, jeg siger sådan. Men det er mest i start, der er rigtig meget vending med dem, og der skal vi altså vende hver dag. Og det er meget afhængigt af typen også. Ja. Hvorfor er det, I vender osten? Jeg siger, vi ikke venter, men også så er vi fast i det der ostehylder, vi står på. Og vandet vil også bare lægge sig ned. Vand har med at søge ned, ja. Det er jo sådan en naturlov. Så for at fordele væsken, så skal man vente dem. Ellers bliver de dårlige? Ja, det gør de. Ja. Så får der noget stykke ved, hvad er. Ja. Det er jo noget, andre har gjort af erfaring inden også. Vil du sige, at du er god til at vende osten? Jeg er god til fysisk at vende osten. Ja. jeg er god til den coole del af det. Ja, den coole del af det. Kunne du være frisk på at prøve vores nye osteflip-spil, som man kan gå ind og spille? Kan jeg finde ud af det? Du kan give det en skud, hvis du har lyst. Jamen, jeg er med på noget nyt, du. Det lyder godt. Ja, det prøver vi. Man kan være heldig at vinde en kæmpe ostebord, nemlig af de lækre oste. Man kan vinde noget ost fra Sønderhaven. Aha, jamen... Så er det bare om at vende oste, inden de bliver dårlige. Ja, jeg har bare sådan en dårlig hånd, du ved, så jeg er ikke så god til det. Nå. Og hvis man har lyst til at prøve at udfordre Preben og Niels K. og alle de andre gave osteflipper, jamen så kan man finde... Så kan man gå ind og finde osteflippet-spillet på fakta.dk/osteflipper.